Say hello to the camera. Hello, camera. Martin, Silas, on the go. Fall. Hvad siger vi til første tur, Silas? We like moving, not waiting. Ja, så sådan er det. Er vi go? Ja. Kom så. Er det meningen?
Ej, lad mig lige sætte det der. Der skete absolut ingenting. Hold kæft, de lugter op. Åh, Jesus. Hvordan har vi det, Martin? Anden tur. 25-28 grader. Ja. Åh ja, det er fantastisk. I skyggen. Hvordan er tracket? Det er fedt. Der er lidt vandpytter, hist og pis, så det er helt perfekt, fordi her om 3-4 timer, så kan det ikke blive bedre af undergrunden. Og det er altså sagt fra Martin the Raven, aka Bowlam. Den skulle vi da have.